Ja, i dag skal jeg så anmelde eller det er samme dag, jeg anmelde de fleste, min Uzi. Jeg ved ikke rigtig, hvor den kommer fra. En kold eller video var altså fra SG. En kold. Nej, min Uzi hedder den her. Jeg er gået lidt i stykker. Jeg tabte den en gang, og så røg skulderbladet ud på sæt. Jeg ved godt, jeg plejer at anmelde gode ting. Men det her, det er simpelthen for bøvlet. Altså, nu når du skal begynde, så hælder kuglen hernede i. Og nede ved der kammer der, den her, den knækker og skidt og lort. Og magasinet er ikke til at få ind, når du piller det ud en gang. Så er der nede i sådan en kammer her. Så hver tredje eller fjerde skud, så skal du gøre det. Men der er godt vægt i den. Jeg synes ikke, at de skal tage købe den. Og den er ikke elektrisk, det er også plastik. Du kan lige få lov til at se en skud, og jeg vil ikke anmelde den så meget, fordi jeg ikke synes, den er synderligt god. Og kunne jeg se noget? Altså, prøv at se, hvor random det her er. Jo, der kommer noget. Men over til mig igen. Undskyld, at det larver sådan noget drejer kameraet. Jeg vil ikke tage købe den, så jeg tror, han har købt ved Safe-shoppen. Jeg har ikke så mange ting, men jeg har ikke noget mod Safe-shoppen, men det her, det er simpelthen. Altså, vedkommende har lavet det her, skulle sådan anlyses for at lave softcore se. Men nu er du i krig, så kan du ikke sidde og gøre det der, så skal det bare være tu. Men det der rimelig let at signal, den kan alle fatte som. Jeg har ikke prøvet nogen, det er gennem det der hul der, og så den der prik. Det var en meget kort video det her, jeg tror at jeg vil anmelde ja. Bare skriv en kommentar, det kan jeg altid gøre. Jeg ved ikke lige helt hvad jeg vil anmelde den. Jeg tror jeg vil. Den er for Tokyo Soldier. Jeg tror jeg vil anmelde min AK, der er gået i stykker. Men bare glæder jeg. Det er altså. Så den er gået i stykker, skal jeg stadig godt skyde.